Kære arrangører, udstillere og gæster, tak for invitationen til at komme og åbne Messefugl Holbæk. Det glæder mig, at Holbæk for fjerde år i træk kan åbne dørene for en event af denne kaliber. Messen er Vestjyllands største bolig- og livsstilsmesse, og det hyggelige messetorv og de mange forskellige stande bugner med inspiration og gode tilbud, så det er helt sikkert noget for enhver smag. Jeg har også noteret mig, at der er gode muligheder, hvis man er til action og fysisk aktivitet. Med både fodboldfestival, taekwondo-opvisning, zumba, dykning og kajaksejlads, kan man hurtigt få nogle gode timer til at gå her på havnen i Holbæk. Placeringen på havnen er efter min mening nærmest perfekt. På en og samme tid får messen smukke omgivelser, og byen får tilført ekstra liv og stemning. Sidste år blev messen også afholdt her, og jeg ved, at rigtig mange borgere lader vejen forbi. Så det tyder på, at jeg ikke er den eneste med den opfattelse. Jeg ser også gerne, at Holbæk Kommune i højere grad kan være en medspiller og inspirator, der giver kulturinstitutioner, foreninger og privatpersoner de bedste muligheder for at udvikle kultur og fritidsliv her i kommunen. Hvem er Holbæk Bryg? Holbæk Bryg, det er Nystrat Bryggeri, som starter her på 1.6. som et APS med et familieejet anpartsselskab, og vi hører til ude i Lillevang og har købt et bryggeri over i Jylland, hvor vi har mulighed for at brygge med en kæmpe kapacitet, og vi har eget tapperi også. Du brygger altså ikke selv øl? Jeg brygger ikke selv øl. Jeg står som administrerende direktør, og vi har en, der hedder Thomas, der brygger øl for os. Kunne du meget kort lige fortælle os om de forskellige slags øl, I har her på? Ja, jeg skulle lave en lille kort præsentation af vores øl på Holbæk Bryg. Og den første, vi har, det er vores Lillevang Pale Ale, som er en pale ale, som vi kalder en let drikkelig øl, som vi har meget stor succes med. Og den næste, vi har, det er en brown ale, og den er jo, som ordet siger, at det er en mørkere øl, men stadigvæk hen i ale-typen. Og er også en meget let drikkelig øl. Så har vi munken, som er det, vi kalder en tilbagelænende øl. Man kan sidde og nyde i sofaen, og den er meget fin til damer, og den er udmærket sæd, og også til dessert kan den også bruges. Ved siden af den har vi vores bourbon stout, som er en, som ordet siger, en stout, hvor vi har tilsat bourbon, Kentucky bourbon, og det er altså whisky. Whisky, ja. Og det er rigtig whisky selvfølgelig. Og det er det, vi også kalder en hyggeøl, tilbagelænende øl. Så har vi lavet en ny øl her, som vi kalder fjordbier. Det er en øl med lav alkoholprocent. Og det er en øl, som kan drikkes til frokost. Og så kan man nyde en rigtig god håndbryg øl. Og så kan man derefter stadigvæk køre sin bil forsigtigt. Den sidste, vi har, det er vores vispel. Det er en meget kraftig øl, hvor vi har tilsat den japanske mispelfrugt, som giver en ret speciel smag, og vi kalder den en virkelig strong øl, og den er for de stærke piger og gale. Kan vi friste den? Det koster jo ikke noget.